Kunne du forestille dig at sidde her på terrassen og have en fantastisk udsigt ud over den natur, der ligger lige for dine fødder, og med udsigt ind til Aalborg via Limfjorden? Så synes jeg, du skulle komme og se den her unikke ejendom, som ligger meget tæt på Aalborg og Vodskov.